Hej, og nu vil jeg tage en video. I kan nok høre, at vinden blæser. Det er på grund af, at det her det er et udespil. Og det her, det er Pokémon. Jeg har fanget et par Pokémon. I kan se her. 6 Pokémoner har jeg fanget. Så skal jeg over. Jeg skal op på level 5 for at klare et gem. Det er spændende, hvordan det går til i det her spil, hvordan man klarer gem. Der er en Pokémon. Fedt. Jeg gider ikke. Jeg har den allerede. Der kommer en bil. Jeg kan vide, hvor heldig jeg bliver nu. Jeg har et æg, et Pokémon-æg lige nu. What do I get? Så heldig som i starten. Pidgeotto. Jeg har alle de Pokémoner, der lige nu, bortset lige for den, der ikke er kommet frem. Jeg kan da fange den. Ja. Så. Kom så. Ja. Oh shit. Det er den sjældneste, jeg har set. Den er meget sjælden. Den skal jeg fange nu. Det kan ikke følge ordentligt med, når jeg løber. Det passer godt til, at det er en skov-Pokémon, og jeg lige nu er gået ind i en skov. Kom så. Ja. Jeg har lige fanget en mere. Jeg synes altså, at det er synd, hvis vi ikke power-upper.
Oh gosh. Men vi har ikke nok til... Vi har ikke nok til power up. Nu er der en anden sjældent på sporet. Så jeg skal lige tænke.